Arbejder du med det, du brænder for? Bruger du din tid på det, du egentlig synes er fedt? Det, jeg snakkede om tidligere, det er et emne, der optager mig meget for tiden. Fordi hvordan finder du egentlig ud af, om du arbejder med det, du brænder for? Sidste gang lavede vi en øvelse, hvor man prøvede at kigge på de styrker, vi havde, og hvordan vi bedst kunne arbejde med de styrker, motiverende styrker. Men hvordan finder du egentlig ud af, hvad du i dag arbejder med? Ja, du kan starte med at skrive ned, hvad du har lavet i foregående uge, for eksempel. Eller måske, hvad du skulle lave i næstkommende uge. Det kunne også bare være den her uge. Hvilke arbejdsopgaver ved du, du har, som du sådan kan prøve at sige, inden for en uges ramme eller en måned, det bestemmer du selv. Det er sådan set lige fedt. Du bestemmer, hvor stor opgaven skal være, men prøv at finde ud af, hvad bruger du din tid på. Så prøv så at kategorisere dem under nogle kategorier. Det kunne igen være noget med kommunikation, service, netværk og lignende. Sådan til, at du ligesom får sådan et overblik, så du har en 5-10 kategorier, som du ligesom kan sige, det er det, jeg bruger min tid på. Og så prøv at putte de forskellige opgaver ind i de her kategorier. Så du ligesom at dække dem alle sammen af, så du kan have lidt et overblik over, hvad du bruger tiden på overordnet set. Og så prøv så at notere, hvor mange timer bruger du på den enkelte kategori om ugen for eksempel. Det kunne være, at du ved, at du bruger 2 timer om ugen på netværk, så du bruger måske 15 timer om ugen på administration, og så bruger du 10 timer om ugen på service, eller lignende. Og ud fra det her, så kan du sådan få dig sådan en idé om, jamen, hvordan er mine fordelinger? Det kan du prøve at se ud fra de her antal timer. Er der en hovedvægt af administration, som du måske bare slet ikke synes er sjovt? Nu taler jeg måske lidt ud fra min egen verden af. Det kan også være, at du synes, det er rigtig fedt. Så er det jo bare med at klippe på, så er det jo dejligt. Men der kan være, at der er noget ulige balance i, hvad du bruger din tid på. Det kommer egentlig fra sådan et lean-koncept, og lean det er jo sådan effektivisering, og en del af mig synes, at det skal ikke være effektivt det hele, men jeg beskæftiger mig meget og er meget interesseret i blød lean, altså sådan, hvor man har hjertet med, og hvor du er med som person, og du finder ud af, hvad der er, om du er effektiv i forhold til, hvad du godt kan lide at arbejde med. Så er der balance i, hvad du laver, altså kontra de her motiverende styrker, som vi har arbejdet med tidligere. Eller prioriterer du bare det, der kommer? Det kan du så, hvad kan man sige, arbejde videre med. Et skridt kunne fx være, noget af det, jeg selv arbejder med, det er at prøve at lave sådan et Excel-ark her. Det er måske lidt svært at se, men jeg prøver at dele mine timer op i noget, der hedder konceptudvikling, coaching session, administration, uddannelse, undervisning. Og så sætter jeg mine timer ind. Og så har jeg lavet sådan et forsøg på at se, hvor mange procent af min tid bruger jeg egentlig på hvad. Så eksempelvis kan jeg se her, at 52% af den her uge, det går faktisk på undervisning, som jeg synes er rigtig spændende. 46% går på uddannelse. Det er meget, synes jeg, hvis jeg skal være helt ærlig. Lige for tiden i hvert fald. 27% går på coaching-sessioner. Det vil jeg gerne lave lidt mere af. Men når man ligesom får sådan et overblik, så har man måske også, det kan være, at det bliver til dejlighed, det kan være, at det ser rigtig godt ud, og så kan man prøve at slappe lidt af i arbejdet. Så kunne det være, at det ikke er ens arbejdsopgave, der er problemet med noget andet. Men hvis det nu er det, kunne man jo bruge sådan en øvelse til at sige simpelthen skrotte nogle opgaver, uddelegere dem, bede om nogle andre opgaver. Måske du skal have en helt anden stilling, noget der bedre dig. Men i hvert fald være bevidst om, hvad du bruger din tid på. Det er jo lidt om prioritering i dag, men ud fra et glædesperspektiv, et motivationsperspektiv. Tak fordi I kigger med.